Jeg hedder Camilla. Jeg har haft fobi for edderkopper. Det har fyldt rigtig meget. Det har skabt en del panik. Mange situationer med koldsved og angst. Det var slemt. Jeg kunne ikke swipe på min telefon, hvis der var et billede af en edderkop. Jeg kunne forlade min arbejdsplads, hvis der var en edderkop, som der ikke var nogen, der kunne fjerne for mig. Jeg kunne gå ud af mit hjem, hvis der var en edderkop, som ingen kunne fjerne. Jeg nåede til et punkt, hvor jeg blev træt af mig selv og min fobi, som jeg rationelt godt kan forstå. Måske ikke er helt fornuftig, men i situationen har jeg slet ikke kunne håndtere det. Så jeg opsøgte noget hjælp, noget fobibehandling, og det har ændret alt. I dag er det rigtig fint med edderkopper. Jeg har ikke noget angst. Jeg har ikke nogen problemer med at håndtere dem, der dukker op, hverken hjemme eller på arbejde. Jeg har fugleedderkopper som hobbydyr, så alt er godt. Gør dig selv den tjeneste og gør noget ved det. Jeg tænker nu i hvert fald med den her samling, at jeg vil mere dem, end de vil mig. Ja. Det tænker du er fuldstændig ret i.